Senere i aften, mine damer og herrer, skal I møde en af Danmarks mest populære forfattere gennem de sidste årtier, nemlig Iben Michael. Men min første gæst har stjålet alle overskrifter i går, i dag og sikkert i morgen. Han er uddannet murersvend, han fyldte i går 32 år. Om 2 uger vil han forsøge at vælte SF's nuværende næstformand på partiets landsmøde, ifølge kommentatorer med støtte fra Villy Søvndal. Her er Mathias Tesfaye. Du har været ude hele dagen i alle medier på alle tv-kanaler for at udrydde nogle myter. Hvordan er det, du er blevet misforstået? Jeg synes jo, at jeg har fremstået i medierne som om, at jeg vil ekskludere akademikere fra det parti, jeg er medlem af. Det kunne jeg aldrig finde på. Så det har jeg brugt en del tid på, det er rigtigt. Jeg har været på sightseeing rundt til alle danske mediestationer og sige, det mener jeg heller ikke, og det mener jeg heller ikke, og det mener jeg heller ikke. Så akademikerne må gerne være i SF, du gider bare ikke lytte til dem? Det er ikke helt rigtigt. Jeg har jo selv stemt på akademikerne, skal du tænke på, til vores ledelse. Og mange af de mennesker, som jeg snakker mest politik med i SF, de har jo simpelthen så lang en uddannelse, jeg ikke kan stave til dem. Ja. Og hvad er det, der vil gøre dig til en god næstformand i det parti, Mathias? Jeg tror, noget af det erfaring, jeg har fra at arbejde med organisationsarbejde i 3F, altså inddrage nogle nye mennesker i at være politisk aktiv, at gøre det relevant at være aktiv, det tror jeg, SF kunne gøre brug af. Så derfor så har jeg stillet mig til rådighed. Det er det, du kan. Kan du andet? Jeg kunne for eksempel sidde her og snakke med dig jo, ja. Og prøve at sætte en profil på vores parti, som gør, at der er nogle nye mennesker, som kunne føle, at det var måske noget for dem at stemme på, eller måske der melde sig ind i. Men sandheden er jo den, Mathias Tesfaye, den debat, der har kørt de sidste dage, den er fuldstændig forfejlet. SF's problem er ikke personer, SF's problem er ikke pressehåndtering, SF's problem er ikke image, SF's problem er én ting, den politik I fører, og det faktum, at den regering, som I er medlem af, det første halve år, den har været ved magten, systematisk er gået efter de svageste grupper her i landet. Det er jeg ikke enig med dig i, men lad os snakke om det. Du må have nogle spørgsmål, jo. Det er det, jeg har. Det er skide godt. Men problemet er ikke personer, Mathias Tesfaye, problemet er ikke pressehåndtering, for man kan ikke, hvis man kun har et problem med pressehåndtering og med at sælge politikken, gå fra 20% i meningsmålingerne for et par år siden til 5,9% i meningsmålingerne. Okay. Er du enig? Nej, det er jeg ikke enig med dig i. Nej. Jeg synes faktisk, at SF har fået en hel del politik igennem. Ja. Hvis vi for eksempel tager udgangspunkt i den energiaftale, der lige er blevet lavet. Nu ved jeg ikke, om der er nogen, der har været så nørdet faktisk og givet læse den, men det er SF-politik fra A til Z. At omstille Danmarks energi til bæredygtig og vedvarende energi, at skabe arbejdspladser i udkantsområder. Det er ikke bare noget, vi lige har fundet på de sidste 14 dage. Det er sådan noget, SF har diskuteret i årtier. Så nu ligger det faktisk der. Du siger, vi skal tale om en række af de punkter. Du siger, at den politik, regeringen har ført de sidste 6 måneder, den er venstreorienteret, det er SF-politik, og det, der er jeres problem i dag, er, at I ikke har solgt den godt nok. Så simpelt kan man ikke sige det. Fordi regeringen er jo en koalitionsregering af forskellige partier. Ja. Det er et trafiklys, plejer jeg at sige, der lyser blåt og rødt og grønt. Og det er rigtigt, der bliver også gennemført blå politik. Det er der ingen tvivl om. Men der bliver også gennemført grøn og rød politik, og vi står på mål for det hele. Ja, men så er problemet vel også det, jeg sagde før, politikken, og ikke om I kan sælge den eller ej. For nu fortæller du mig, at regeringen fører også politik, der ikke er jeres, så er problemet, Mathias Tesfaye, politikken, og ikke jeres måde at sælge den på. Jamen, det er forkert. Den politik, som regeringen fremlægger, det bliver til vores politik. Det er forudsætningen for at sidde i regeringen. Det er åbenlyst. Det jeg siger til dig, det er, når regeringen fremlægger for eksempel en ændring af efterlønsordningen, nu snakker du lige om den i din indledning, så er det klart, det er jo ikke noget, vi har hævet ud af SF-skuffer, men det er noget, vi kommer til at stemme for. Det er klart, det kan man stole på, fordi vi indgår i en regering, hvor der bliver lavet kompromiser. Vi får også masser af vores politik. Så det vil sige, det at Socialdemokraterne og Radikale vil gennemføre noget, gør det også til SF's politik? Jamen, det bliver det jo til, når vi bliver til et regeringsparti. Vi kan jo ikke sidde og sige, nej, det gider vi ikke stemme for. Sådan er det. Det forstår jeg godt, men det er vel det, vælgerne har registreret, Mathias Tesfaye, og det er vel derfor, at de flygter fra partiet. Det er derfor, de siger, så vi vil hellere stemme på Socialdemokraterne og de radikale, der rent faktisk ligger linjen, end vi vil stemme på SF, der gør de andre partiers politik. Det er faktisk forkert. Du har lige sagt, at I gør ved at sidde i regeringen deres politik til jeres politik. Jamen, nu roder du rundt i det. Nej, det har du lige sagt, Mathias. Det er 30 sekunder siden, du sagde det. Jeg prøver at høre. Vi indgår i en regering, som fremlægger en politik, som er et forhandlingsresultat af, hvad 3 partier har fundet ud af. Vi står på mål for det forhandlingsresultat. Lad os vende tilbage til politikområderne med lidt. Er I blevet et topstyret parti, Mathias Tesfaye? Nej, det synes jeg ikke. Så det er ikke topstyring, når Søvndal går ud og siger, at vi er nødt til at tage nogle ekstremt effektive beslutninger for at være i regeringen. Det er ikke topstyring, når Thor Möger går ud og siger, at selvfølgelig er det vigtigt, at en moderne ledelse skal træffe nogle hurtige beslutninger. Det er ikke topstyring. Nej, det er da livet af landevejen. Det er ikke topstyring, når man siger... Prøv at vende den på hovedet, Clement. Skal en bestyrelse eller en ledelse ikke kunne træffe hurtige og effektive beslutninger? Det er da for langt ud. SF er et parti, som lever af, at der er en vild og voldsom politisk debat i vores parti. Det kan vi godt holde til. Men det betyder jo ikke, at vi ikke kan træffe beslutninger.
Det vil jo være for gak. Men altså, selvfølgelig kan vi træffe beslutninger. Men Mattias Tesfaye, det som vi har set i går og i dag, det er jo lige præcis, at hvis der er én ting, partiledelsen ikke ønsker, så er det vild debat. For aldrig så snart har man fået en debat om den fremtidige linje for partiet. Özlem Cekic og en række andre fremtrædende politikere går i denne uge ud og siger, at vi er nødt til at diskutere boligskatten. Vi hører partiets ledelse sige, det bliver der ikke tale om, den ligger fast, det snakker vi ikke om nu. Så er der uro om linjen, og det vi ser i går og det vi ser i dag er Villy Søvndal, der siger, ikke mere snak, ikke mere debat. Kritikerne er blevet banket på plads, nu afventer man landsmødet, så det vi har set i går og i dag er, partiet kan ikke tåle nogen diskussion. Nej, det er ikke rigtigt, men jeg giver dig ret i en ting, og det har ikke set kønt ud. Og det er jo fordi, vi har diskuteret ingenting. Det er jo fordi, der er blevet blæst en mærkelig diskussion op omkring, om vi skal være et arbejderparti eller et folkeparti. Det er for gak. Det er kun noget meget venstreorienterede studentikose mennesker kan se nogle modsætninger. Nej, Mathias Tesfaye, det er ikke rigtigt. Det er den debat, der har kørt i går og i dag. Ja, det er rigtigt. Og det jeg startede med at sige, det er, at jeres problem er ikke dig. Det er ikke personer. Det er ikke presseorientering. Jeres problem er jeres politik. Og det, som vi hørte Özlem og en række andre politikere gå ud og sige denne uge, det er, at I er nødt til at røre med boligskatten. Det er der, problemet ligger. Det er en væsentlig debat, og den ønsker ledelsen heller ikke at tage. Vi har ikke nogen interesse i at diskutere boligskat, for det kommer alligevel ikke til at blive gennemført. Det vil jo bare udstille, at vi ikke vil få vores politik igennem, så hvad skulle vi gøre ved det? Det der er det interessante. Undskyld, det skal du lige forklare mig. Hvorfor har I ikke nogen interesse i at diskutere boligskat? Jamen fordi regeringspolitik er, der kommer ikke til at blive ændret ved boligskatterne. Så jo mere snak der er om det i SF's bagland, jo mere kommer vi til at udstille, at vi ikke vil få den politik. Og det er vel præcis det, man forstår ved et topstyret parti? Nej. Det er et parti, der tænker kløgtigt. Prøv at høre, der skal forhandles en skattereform. Vi vil gerne have, at de mennesker, der har fået mest ud af den daværende regering, den tidligere regerings 3 borgerlige skattereformer, at de nu kommer til at være med til at finansiere, at der kommer til at være lettelser i skatten for dem, der tjener mindst. Det er det, vores fokus er på. Hvis vi fjerner fokus et sted hen, hvor der alligevel ikke kommer til at være nogen ændringer, så spiller vi os jo selv af den væsentlige bane, nemlig der, hvor der bliver diskuteret, så hvad der faktisk skal ske. Så det, som du siger til Özlem og de andre, der går ud og siger, at vi er nødt til at røre ved boligskatten, vi kan ikke gennemføre en socialt retfærdig skattereform uden at røre ved boligskatten, det er, du siger nu, som næstformandskandidat, det kan hun glemme. De radikale vil ikke være med, Socialdemokraterne vil ikke være med, og det, som er og S ikke vil diskutere, det skal I ikke diskutere, fordi det kun, som du sagde før, udstiller, at det er områder, hvor I ingen indflydelse har. Det er ikke noget, jeg kommer til at bestemme. Det kommer vores skatteminister, vores folketingsgruppe og vores formand. Jeg siger, hvad jeg mener. Ja. Ikke, hvad jeg kommer til at beslutte. Du siger, at du spørger mig, om jeg som næstformand vil sige, det kommer ikke til at ske. Det kommer ikke til at beslutte. Men du kan spørge mig, hvad min holdning er. Og min holdning er, at det ikke er kløgtigt at tage op. Hvorfor er det ikke kløgtigt? Fordi at der er ikke noget realitet i det. Det giver ikke nogen mening at diskutere, for der kommer ikke noget politik ud af det. Det, som der giver mening at diskutere, det er, hvad vil vi gerne have ud af den skattereform. Men det forstår jeg ganske enkelt ikke, Mathias Tesfaye. Vi har et demokratisk parti. Der er landsmøde om 2 uger. Der er fremtrædende politikere og folketingsmedlemmer i partiet, der ønsker at diskutere boligskatten. Nu sidder du her som næstformandskandidat og siger, det er ikke kløgtigt, siger du, at diskutere det. Ja, det synes jeg ikke. Hvorfor ikke? Fordi jeg har svært ved at se, hvad vi kan få ud af det. For mig handler politik om at få noget igennem. Og vi står lige på tærsklen til at skulle indlede nogle rimelig heftige diskussioner om at omlægge det danske skattesystem. Og der siger du, at du vil fra starten sige, at boligskatten den er ude af den diskussion. Ja. Hvorfor skal du bestemme, hvad der er ude af diskussionen? Jeg har lige sagt til dig, jeg kommer ikke til at beslutte det. Men hvis du spørger mig, hvad min holdning er, så er det fuldstændig klart. Jeg mener ikke, det giver... Fordi, prøv at høre her. Skattereformen bliver taget ind, har nogle rammer, nogle præmisser. Blandt andet, at den skal lette skatten på arbejde, den skal være socialt retfærdig, den skal være fuldt finansieret. Ja. Og der skal ikke røves ved boligskat. Hvem har lagt de rammer, Mathias Tesfaye? Jamen, det er jo en del af regeringsgrundlaget. Det har selv som medlem af vores landsledelse været med til at stemme igennem. Det står jeg på mål for. Og derfor så giver det ikke mening at lige pludselig begynde at diskutere noget, der er uden for banen. Fordi hvad skal vi have ud af det? Det handler om nu, det er for SF's skattepolitik inden for de rammer, der er afsluttet. Der har vi vel forklaringen på, Mathias Tesfaye, at SF'erne i øjeblikket slås i medierne, som de gør. Der har vi forklaringen på, at jer 2 kandidater til et kampvalg om næstformandsposten. Fordi det, du sidder og siger nu, det er præcis den udemokratiske topstyring, som en stor del af SF's bagland og en stor del af SF's medlemmer protesterer imod. Nej, det er derfor, nej, det gør du. Jo, for prøv at høre her. Jeg siger ikke, at man ikke må diskutere det. Jo, du gør. Nej, det siger jeg ikke. Det har jeg ikke sagt. Prøv at høre her. Du siger, Mathias Tesfaye, du har lige sagt... Folk må diskutere, hvad de vil, men hvis du spørger mig, hvad jeg mener om det, så siger jeg synes ikke, det er kløgtigt. Du synes ikke, det er kløgtigt. Men det vi har hørt Villy Søvndal sige i går på den ene tv-station efter den anden i lange interviews, det er, at nu skal folk rette ind, nu skal brokkerrøvene, det er et direkte citat, holde op med at klage, de skal forstå, at der er lagt en linje. Det vi hører dig sige nu er, du vil ikke være med til at tage en diskussion om noget, der ligger uden for regeringsgrundlaget. Det er forkert. Har jeg ikke hørt dig sige, at du ikke vil tage en diskussion om noget, der ligger uden for regeringsgrundlaget? Jeg har sagt, det er ikke kløgtigt at diskutere noget, der ligger uden for regeringsgrundlaget, fordi vi kommer alligevel ingen vej med det. Folk må for min skyld diskutere lige, hvad de vil. Det står jeg altid, og det vil jeg til hver en tid forsvare. Det, som boligskatten har gjort, Mathias Tesfaye, det er faktum, at man har fastlåst boligskatten i Danmark, har betydet, at de rige er blevet rigere. Det er vi enige om, ikke? Ja. Okay. Er det socialt retfærdigt?
Nej, det synes jeg ikke. Okay, så du mener, at boligskatten er socialt uretfærdig? Nej, jeg mener, det skattestop, som blev lavet i 2001, har haft som konsekvens, at der har været en skæv fordeling af nogle... Så det faktum er, nu diskuterer vi ikke, hvad I kan få gennemført, nu diskuterer vi dine holdninger. Ja. Boligskatten og det faktum, at den er blevet fastlåst og gjort de rige i Danmark rigere, og det er socialt uretfærdigt. Ja, det synes jeg. Det er socialt uretfærdigt, okay. Så du er enig med kritikerne i, at stod det til SF og stod det til dig, så ville man gå ind og røre ved boligskatten, hvis man kunne? Nej, det kan jeg ikke svare ja til. Så du er imod den, men du vil ikke røre ved den, hvis du kunne? Det vil afhænge af mange andre ting. Okay, men du mener, at boligskatten i den nuværende form er socialt uretfærdig? Jeg mener, at det skattestop, der er lagt, som har som konsekvens... Nej, du har lige sagt, Mathias Tesfaye, jeg er nødt til at prøve at holde dig en lille smule fast her. Ja. Du har lige sagt, at boligskatten, det faktum, at man har låst den fast, det faktum, at boligskatten er relativt lav, fordi den ikke har steget, som den ville have steget, hvis man havde ladet den være, det er socialt uretfærdigt. Konsekvensen af det har været ja. Okido, så langt så godt. Vil du ændre det, hvis du havde magten til det? Ønsker du, at boligejerne i Danmark, i den bedste af alle verdener, den hvor SF har flertal, skal betale højere boligskat? I den bedste af alle verdener, så ønsker jeg at omlægge skat fra arbejde til for eksempel beskatning af aktier.